Træt af, at din bil bliver ridset? Har du fået nok af skrammer på parkeringspladsen? Vi introducerer Paint Region, den utrolige nye formel, der får ridser til at forsvinde hurtigt og nemt. Med Paint Region kan du selv reparere skrammerne på din bil. Det er så nemt at bruge. Bare smør Paint Region på den ridsede overflade, vent et par minutter, og ridserne vil næsten forsvinde som ved et trylleslag. Hvorfor bruge tusindvis af kroner på værkstedet, når du selv kan reparere det med Paint Region? Det er det nemmeste og formentlig det mest effektive system, du kan finde. Fantastisk! Din bil ser nymalet ud. Reparer smårisser hurtigt og nemt med Paint Region.